Kongruens er overensstemmelse mellem forskellige ord i en sætning. Og det vil jeg nu fortælle jer alle sammen en hel masse om. Vi starter bare lige med en af de helt simple grundregler, og det er, at hvis et verbum bøjes i tredje person ental, så skal der s på. På dansk har vi også kongruens, men vi tænker bare ikke over det, fordi alle verberne de bøjes på samme måde. På engelsk der er det lidt sværere. Her for eksempel det første eksempel. Peter play eller plays football. Det er jo så selvfølgelig plays, fordi at verberne det fører tilbage til Peter, som står i tredje person ental. Næste sætning. What are eller is you planning this summer? You, det bøjes altid som at være i flertal. Så det er jo selvfølgelig what are you planning this summer? Tredje sætning. He do eller he does not know about the plans. He, igen ligesom sætning 1, det er tredje person ental, så det er he does not know about the plans. Sidste sætning. He has eller he have a dirty job. Der bliver det igen ført tilbage til he, som står i tredje person ental. Ergo hedder det he has a dirty job. Som regel i engelske sætninger, der starter sætningerne med et subjekt. Så for eksempel i denne sætning, he walks around in the big city, hvor he jo selvfølgelig er subjektet. Hvis sætningerne derimod starter med there, så bliver man nødt til at kigge længere hen i sætningen for at finde det reelle subjekt. There bliver her kaldt for et forløbigt subjekt. Og der skal man ligesom ind og kigge på det rigtige subjekt, for at finde ud af, hvordan man skal bøje verbummet i sætningen. Her der er subjektet house, altså et substantiv i ental. Derfor bøjes det som at være i tredje person ental, og er derfor there is a house in New Orleans. Hvorimod her, der er det houses, der er subjektet, og derfor bøjes verbummet som værende i flertal, og derfor hedder det there are houses in Argentina. Som altid er der nogle undtagelser, det er der ved stort set alle regler. Her der ser vi tre ord som everybody, everything og everyone, som bliver bøjet som værende i tredje person ental, men alle ordene de relaterer jo til ting i flertal. Everybody loves her. Loves bliver bøjet med et s på, fordi everybody bøjes i tredje person ental. Vi ser det igen her ved everything is ready. Sammen igen bøjes everything is i stedet for everything are. Og til sidst everyone is paying attention. Igen everyone is paying attention, fordi det bliver bøjet i tredje person ental.